Det kan godt være, at der er så meget andet content under EM, man også skal have fokus på, og som giver måske lidt mere mening at lave. Men Draft to Glory, den må vi ikke glemme. Og vi har stadigvæk to draftpoletter at gøre godt med. Vi har 209.000, og jeg tror ikke alt solgt. Skråstreg, ja, hvad man nu skal kalde det. Vi havde listet tre ting, så resten er bare blevet kviksolgt. Men den episode, der stemmer vi op. Vi har 211, og igen, vi har draftpoletter, så det er gratis. Og vi skal selvfølgelig ud og prøve nogle af de nye kort, sådan er det bare. Så vi siger ja tak til at bruge en draftpoletter, så går vi i gang med draft nummer 27. 27 er det, sindssygt. Og hvor er vi henne af? Har jeg prøvet den her langt? Det er jeg ikke sikker på. Ved du hvad, vi prøver noget smalt. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg er bare lige i humør til det. Og jeg er i humør til en Dinatale 7 ud af 7 dage om ugen. Anførende aldrig god, og så får vi Dinatale. Det der kort, det kan jo blive vanvittigt, hvis Italien lige går hele vejen. Ved, typisk færre, det er allerede vanvittigt. Altså, så lige partner ham op med, hvad har vi heroppe? Er der noget banger ude? Jeg ser dig, Højlund. Jeg ser dig. Skal du have dit shine? Ved du hvad, der er en chance. Altså, ja, det kan være, vi får bedre. Men han har jo allerede assistancen for Dinatale. Og for Sigo, så skulle det have været bedre Sigo-kort. Ja. Han kan godt blive fodret. Det kan godt være, han får spilletid. Det ved man aldrig. På midtbanen, der ser vi noget touch. Vi ser nogle af de nye kort, trods alt. Har jeg prøvet det her Bellingham-kort? Det er tvivl om, jeg har. Job, Bellingham, lidt den forkerte. Det gode ved dem her, det er, de starter på automatisk. Okay, to gennem, tror jeg. Men det er bare ikke et ret godt kort, så lad os sætte på noget mere engelsk. Og lad os tage Job, eller så er det en god indskifter, trods alt. Men vi har noget icons, måske lidt flere heroes, der linker bedre. Og igen, noget England, Frank Lampard. Jeg har aldrig set det kort, hvis det ikke fandtes. Klager ikke over det. Men vi skal have en, der bare en 6'er. Sådan Rice, Rodri, kinder. Okay. Hvad gør vi? Det er Ramirez. Jeg har prøvet ham, han er vanvittig. Så ligger man lige hernede i stedet for Lampard. Det er lidt af en start, og Job er på 2, og Højlund er på 2. Det hjælper med heroes og icons. Det vil også hjælpe med bedre spillere. Vi tager Miranda, fordi det er navnet på en sodavand. Centerbacks, der er gode derude. Og Vittis, du har bedre. Du har to bedre end da. Hvis vi lige kunne få den nye Vittich, havde vi ikke. Altså, vi havde ikke engang siddet på. Det havde vi straight up ikke. Maldini, den obligatoriske. Vi skal tage ham. Med ham lidt til venstre, og så højre bakken. Er det så Frimpong, eller hvad? Nej, Carlsen Berto kan også spille centerback, hvis det er. Jeg ved ikke lige, hvad siger Vittich. 83. Ikke dårligt, men Maldini kan også spille venstreback, så det er også en mulighed. Der er mange muligheder her. Der er en Allison. Vi kan også gå med det danske til Schmeichel, hvis vi skal komme lidt i EM-stemning. Og selvfølgelig skal vi det. To danskere og fuld kæmpe om begge to. I troede, jeg ville tage Allison. Hold nu op. Jeg er ikke den type, okay? Måske er jeg den type. Ej, ved du hvad, vi tager et tjek for nu, men jeg tror ikke, vi kommer til at bruge ham. Giv mig noget mere dansk. Hvad har vi? Der var Frimpong. Det er Tots. Damn, jeg forventer jo Timo Dier. Tots har jeg alligevel aldrig prøvet. Jeg tror, han kunne være sjov på midtbanen. Men for nu, der gør vi hurtigt sådan der. Sætter os ind sådan der. Og smider ham derud. Bum, så er der en der. To kæm, det er fint. Han er faktisk den eneste, der ikke er fuld kæm. Så lige en hollands træner, så bliver der kukket der. Og må ikke også, at Cruyff dukker op senere. Rüdiger. Bedre end Vittich. Bedre end Vittich. Vi tager ham, og så må vi se, om det er noget, vi skal bruge. Jeg gør den lige Rüdiger. Det må jeg sige. Så får han chancen, klæder jeg ikke. Coman kan bare kun spille kant, ikke også? Jo, så han kan ikke rigtig starte inden. Bedre end. Altså, Sigurd kan så godt spille midtbanen, vil jeg jo mene. Og jeg er altså ikke helt solgt på det her Lampard-kort. Alene det, jeg ikke har set det før, betyder, at det ikke er ret godt. Det er sådan, verden hænger sammen, ifølge mig. Men må ikke også, vi får noget bedre senere? Martes? Det er skræmmende, det kort ikke koster. Jeg tror oprigtigt, det er tæt på discard. Altså, vi snakker sådan 25-30k. Men det er stadig fint kort, så vi tager det gerne. Firmino. Det er sådan nogle gode, sjove kort. Jeg skal have Firmino. Det skal jeg. Der er nogle skillers at vælge mellem lige pludselig. Men Firmino, det ser selvfølgelig ikke så godt ud for Højlund. Jeg vil egentlig gerne have, at han skal ind og kugle lidt. Men vi har allerede Dinatale. Ja, vi tager Beckham. Kommer ikke til at spille. Reservetid. Hvor er Cruyffen? Det føles mærkeligt at være så langt hen i en draft uden Johan Cruyff. En god venstreback. Jeg ved ikke, hvem du er. Lizarazu, hvem er det, vi har? Vi har Maldini. Det giver trods alt også Bundesliga kæmpe, så skal vi ikke bare gøre det? Lige tage Vittich ud, og sådan der. Ja, det ikke, var det ikke nok? Nej, okay, en Bundesliga-træner eller en Holland-træner. Så, den kan stadig komme i hus. Tre spillere tilbage, og vi ser. Damn. God damn. Okay, hullet ind lige i stedet for Frenkie, og så er det hollandske. Hvad falder I kæm? Det er Job. Ah, han er den type. Well, han skal ikke spille, så. Eller det ved jeg faktisk ikke, om han skal. Skal han det? Lampard skal jo heller ikke spille. Men Firmino på en midtbane? Men jeg har jo heller ikke det store behov for at skulle bruge Sigo. Men der kunne jeg så bare sætte Martes ind i stedet for. Vi sætter Lampard ind, bare så der er fuld kæm, okay? Sorry Bellingham, du er ikke den Bellingham. Får vi din bror, så kan vi snakke. Men det gør vi ikke. Og Gabby, Danelli, og sidste spiller, Johan Cruyff. Damn, han er bare forsvundet. Okay, jamen det endte bare at være okay. Jeg skal lige igen overveje. Tænk, vi rent faktisk får en træner for Algeriet. Vildt nok. Bare lidt hvis nu Martes han startede ind. Nå, af den grund, der tager vi ham. Og så skal vi selvfølgelig gennemtænke situationen. Det bliver vi jo nødt til. Fordi det er jo ikke fordi, at jeg er i mit livs form lige nu i draft. Det er ikke mange draft, vi vinder lige nu. Det er i hvert fald et par draft siden. Men vi kan selvfølgelig sætte Firmino ind her.
Fuld kæm, instant lækkert at se. Og så hvad? Indskift Martes fra Lampard, og så bytte de to indgame. Og så prøv at kukke med Højlund. Jeg synes, det gav et eller andet, altså. EA, de må bare lige få fingeren ud og give ham sådan et eller andet EM-kort. By the way, hvordan er vi færdige med at bygge Dresden? Og jeg har ikke addressed det her op. Jeg magtede ikke lige sit hår. Jeg er kommet hjem fra kamp, jeg har lige været bad. Jeg skulle stadig nå en video mere, fordi jeg skal nå at forberede en del videoer, så tænkte, hvad du er, det er Draft to Glory. Der er ikke nogen, der ser det. Men til jer, der gør, I er så også vidne til det her. Ja, så beklager. Men nu fik jeg den nævnt. Ellers andet? Næh, det er fint. Så med det, der er jeg klar. Di Natale, du skal ud og carry. Og det glæder jeg mig til. Og så må vi se, hvad Højlund kan. Og Firmino, det er så også et af de kort, jeg glæder mig allermest til at prøve. Han ser vanvittigt god ud. Første runde, vi skal et smut. Tøvel Trafford med Van der Sar, forsvarsspiller der. Okay, Kap de Villa heller ikke dårligt. Bentancur. Ej, jeg Drogba i draft. Ej, der var så sådan noget lige arbejde med det. Det er faktisk virkelig, vi kan godt holde en rocker med før. Men Drogba, det er da slemt nok at møde med VL. Men okay, vi har den danske Drogba. Højlund. Han er ikke dårlig. Kommer igennem et små rum. Hvordan har jeg misset Mbappé? Så har man altså et godt hold, hvis jeg har misset Mbappé. Var det inform? Jeg tror måske bare, det var inform. Godt, jeg kommer til at fortryde og beholde Højlund inden, men vibes, I guess. Firmino, dejlig plads. Løbet hernede. Di Natale. Måske lige for meget. Ja, det var en ballroll for meget. Jeg skal love for, han fik sat Van Dijk. Kan vi lige ramme rooten på forreste? Så står Edwin derude. Det er tørt. Men jeg kan stadig, okay? Mig og Jørgens Bak, vi er virkelig blevet gode venner. Dejligt Firmino. Op, Di Natale. Ja tak, Rasmus Højlund. Bum. Han er jo på hjemmebane. Goddammit, den var jeg alt for sikker på var inde, og det var den så ikke. Jeg havde lige glemt, Di Natale også har 5 skills. Han er jo vanvittig. Kan man bare det der? Umuligt. Ja, godt nok. Hullet med. Højlund, videre. Okay, afleverer det heller ikke lige hans stærke side. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er hans stærke side. Han er faktisk virkelig dårlig. Håber virkelig ikke, han ser den her video. Og det værste er, jeg ved, at manden elsker draft, så chancen er stor. Så er det nu. Der. Ja, det. Kommando, du kan godt begynde at varme op. Der er krise dernede. Ja, der skal der være offside, godt nok. Hvorfor er det også ham, der har bolden hele tiden? Kan det ikke bare være Di Natale? Ja, videre. Ja, Martes, bum. Ingen tvivl. Og ved du hvad, jeg ser dig Højlund med assisten. Jeg ser dig, det er godt nok. Han tager en pause, han tager et quit. Vi er videre til anden runde. Okay, nu er vi hjemmebane fordel, men det gik jo egentlig fint på Old Trafford, så lad os se. Vi ser Van Dijk og Diaz. Ad Adams, Messi Hull, okay. Kan vi lige værdsætte det der midterforsvar der? Det må man godt bare rock rundt med, simpelthen. Dejligt brudt. Det er Frankie derude, Lampard og så videre. Der tager vi lidt en klog beslutning og lægger videre. Sådan der. Ja, Højlund behøver ikke være main character. Det er fint, det er godt at se. Højlund, jamen, han er bare blevet playmaker. Skal han have en assist? Det skal han da. Anden assist i draften, og Lizarazu. Han kan bare tikke lægge den ind. Højlund er meget begejstret. Godt at se. Det går stærkt. Messi. Smeichel. Det var knap nok et lop. Det var en aflevering. Jeg kunne godt nævne på målmanden, vi har fået i draften, der har taget den der. Se det bare. Di Natale. Martes er meget fri derinde, og den ligger virkelig dårligt. Men vi får den med. Og så dribler jeg direkte ind i keeperen, i stedet bare skyde. Fordi jeg er dum, og han er også dum. Så vi går hånd i hånd og fullet. Dejlig gameplay, det må man bare sige. Okay, Højlund. Der, det er en af de mere alternative assist, han får. Men altså, giv den plads til Di Natale, så sparker han den ind. Lidt en gavescoring, men hey. Højlund er assistkongen åbenbart jo. Højlund. Igen agerer lige playmaker Di Natale. Ham er jeg virkelig glad for. Hold da op, han føles hurtig og bare kynisk. Kombinationerne herude. Vi kan jo godt, vi skal bare lige se, om vi ikke kan finde pladsen. Og så lige over til Hullet. Den havde fortjent bedre. Han kan brænde. Spændende. Højlund har scoret. Selvfølgelig er han det. Ja, jeg ser en keeper, der er langt ude. Vi tager lige en afslutning. En dårlig en af slagsen. Er det her en pause for at quit? Der er en halv time tilbage? Nå, jamen så går jeg da godt at try lidt mere. Det er meget plads at give. Men Michael er en mur, det ved vi. Ikke offside herinde. Højlund. Selvfølgelig skal han også lige være med. Assistende for ham, det er ikke nok. Første mål i dag. På tide. Kan comebacket starte nu? Nej, Michael, han redder den da. Ja, han vælger så også lige at gøre det der. Ups. Eller, jeg ved ikke, hvor meget skyld jeg kan give til ham der. Ups. Skal vi da heller ikke lukke ham mere tilbage i kampen? Okay, nu er jeg bare dum. Lige indenom her til Di Natale, og så er det bare ned mod målet. Bum. Og hvis I ikke så det, det er en Højlund assist igen. Nå, det slutter her. 6-3 sejr. Di Natale får sig en fortjent matchbold. Han er vidunderlig. Og Højlund. Et mål, to assist. Han er altså varm nok. Martes, ikke så meget. Han laver faktisk ikke så meget. Han er her bare. Okay, Bernabeu. Ja. Man bare beskifter til Real Madrid, kan det godt. Man skal til at kigge på det stadion lidt mere.
udmærket hold. Jeg synes dog, det vi... Jeg synes, vi har mødt bedre. Det hold før primært. Det kan godt være, hvis det er sådan, at han skal spille, og vi skal finde et langskud frem. Der er ikke meget plads, hvis noget overhovedet. Ikke offside, vel? Nej. Så Di Natale gør igen næsten, hvad der passer ham. Åh, Mahrez. Skal han lige vise sig? Ah, okay. Den er grønt timet. Han viser sig. Men på en flækken 81 rated, så skal den også ind. Afsted. Overlappet. Kom nu, det her. Det skal simpelthen give mål. Nu har vi ham endelig ude af balance. Di Natale og kort hjørne. Vi skal straffe de der fejl, han laver, for han laver ikke mange af dem. Hvad som jeg lige har lavet en fejl ved at tillade den her chance? Nej. Godt nok, jeg skulle sige, det der skal jeg ikke straffes for. Hullet første gang. Ej, det er en sukkerbold. Di Natale. Cutbacket. Bare lave et straf eller sådan noget. Han gider ikke lave fejl, ham her jo. Hullet. Firmino. Med igen. Indenom og Bobby Firmino. Den skal være der, Bobby. Den skal simpelthen være der. Åh, der står 0-0 i pausen. Han er ikke dårlig, ham her. Og han er meget, meget, meget tålmodig. Okay, kom nu, Mahrez, det er dig. Please, Mahrez. Please, højre skøjten. Straffe. Ja, tak, mand. Det er ulempen ved at spille med. Og så skal der også være røde billetter og sådan noget. Det er ulempen med at spille uden lyd. Og gult! Ej, hvor er det sygt. Nå, Di Natale. Jeg prøver lidt den her. Som jeg er sjov nok altid gør. Venstre nede. Sikker hver gang. Hvordan er det kun gult? Han får da ikke det, der ligner bold. Ja, Firmino. Mahrez. Hvorfor er flækken ikke dårlig? Mahrez, du har en dejlig kamp lige nu. Og Højlund. Scoret. Jeg kan ikke mere, mand. Jeg ved ikke, om han ved, om han er bagud. Men han angriber ikke rigtigt. Det er sådan... Han spiller, som han har gjort hele kampen. Men okay, det virker så her. Kasper. Nej, det er... Kasper. Kasper. Skulle nok bare have brugt Peter Cech, skulle jeg ikke det? Gode plads hernede. Højlund. Root. Hullet. Det bliver sådan en tam afslutning. Vi har den stadig. Gegenpresset virker. Læg den af. Okay. Ja, okay. Det var måske lidt en aggressiv måde at gøre det på. Videre, Højlund. Der. Og Mahrez. Han stepper op. Det er dejligt at se. Højlund med en assist mere Mahrez. Han kan ikke finesse. Det kan han ikke, men han kan sparke fra 2 meters afstand. Det er fint. Rimpong. Sætter lige Theo. Ja. Med nød og næppe. Og easy tab in. Dem tager Di Natale gerne imod. Han behøver ikke kun lave gode mål. Han kan også lave dem der. Dejlig lille indenomsaflevering her. Di Natale. Lidt for meget stolpe overlægger i dag, synes jeg. Og så kan vi bare fløjte af. Tak. Nu spurgte jeg lidt pænt. Okay, den kommer der. Vi tager en sejr mere, og vi er i finalen. Og vi gør det jo godt. Så hvis Di Natale bare fortsætter det der niveau i finalen, så er der altså chancer for, at vi endelig kan komme tilbage og vinde en draft. Det er altså længe siden. Og så er vi her. Finaletid mod City. Og jeg magter ikke at være i et opløb med dem, men nu er vi her. Jeg har prøvet det før. Holdet desværre er ikke ret godt. Så han er 100% vanvittig. Åh, det kan jeg ikke lige overskue. Kan vi finde løbet? Det kan vi. Der havde jeg håbet på, at du bare skød første gang. Men ny mulighed. Straffe. Nej. Di Natale. Jeg skal bare køre solo, men jeg ser Højlund er der, og det danske hjerte i mig, det siger spil den. Men jeg, altså, den elastico, den fortjente et mål, så jeg skal bare køre selv. Okay, Højlund. Europa højt. Ind her. Cutbacket. Den fortjente også et mål. Hvordan er jeg ikke foran endnu? Endnu, siger jeg. Det burde simpelthen ske. Indenom til Root. Og kort hjørne. Sådan. Ikke noget stolpe overlægger. Hullet banker den ind, mand. Og det er fortjent. Han har ikke haft bolden på min banehalvdel endnu, tror jeg. Nyt pres. Der bare virker. En lille 1-2. Så lige videre. Ej, hvor er der meget delay der. Firmino. Så vi kan få den ind. Har vi en derinde? Der. Bum. Vi spiller også godt. Altså, det må man virkelig bare sige. Vi kører ham her rundt. Dejligt. Frimpong. Lige her tilbage. Videre. Mahrez. Ej, nej. Vi har ikke spillet så godt i nogen af kampene. Jeg ved ikke, om det er hans presspil, der er elendigt. Men hvis det rent faktisk var en, der er i finalen. I har jo sagt før, at det ikke er sikkert, han er i finalen. Det var i hvert fald utroligt nemt. Han var ikke ret god, og vi gjorde alt rigtigt. Altså. Og sådan lukker man en draftsejr. Altså. Højlund laver ikke noget. Og det er fair nok. Di Natale, ligesom alle de andre kampe, var fuldstændig vanvittig. Og Mahrez, der lige stepper op her. Det er dejligt at se. Og en draftsejr, det er også altid dejligt. Se især efter det. Et lille dejligt rage crit. Det er det, vi har brug for. Så endnu en draftsejr efter et par uger, men vi havde en god steam. Og nu er vi forhåbentlig tilbage til sådan en streak igen, hvor vi ligesom skal til at bygge op. Og så forhåbentlig... Altså igen, jumbo-pakke med Shell-spillere. Er det ikke en, det er 100 gjort, ikke? Nå, jeg tænkte igen, hey, forhåbentlig pakke en Path to Glory. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger igen, som om det er sket, men vi skal gå efter nogle promokort, er basically det. Det skete ikke rigtig under touch, tror jeg. Eller gjorde det, det kan jeg ikke huske, det tror jeg ikke, det gjorde. 24, det er lang tid siden, jeg har set en 100k-pakke i draft. Og jeg ved
EA ikke ændrer rewardsene. Så jeg har nok bare været uheldig ved ikke at få det før nu. Men hey, jeg tager det. Nu er det lige de første 1600 kviksel, og må ikke, at 100K-pakken kan give os lidt mere. Og det er forhåbentlig, måske, en lille path to glory. Det får vi rent faktisk. Come on, Spanien. Målmand, Sandra er så dobbelt, så det kan være hvem som helst. Kom nu med noget lækkert. Kom med en 200K plus, så vi lige fordobler vores coins. Det er Kokro, ja. Nej, det er Oblak. Okay, ja. Hvorfor har han en spil? Eller det er en målmand, tror jeg. No, man, det er en målmand, tror jeg. Jeg spiller i hvid normalt. Det ligner altså. Det kunne snildt have været en spiller, tror jeg, det der. Okay, jeg er en Oblak 96 rated. God damn. Det er i hvert fald. Ej, han er faldet. Okay, det er pækket, om der var en 120K. Men jeg kan godt se, at han er der en mand på vej ned i pris. Plus, han er i gruppe med Danmark, så vi skal håbe, han falder endnu mere. Så derfor så skal vi sælge ham med det samme. Og ikke noget andet. Nej, kviksel resten. 12.400 der. Alene næsten 15.000 bare i kviksel. Og så en Oblak Sandra oveni. Det lugter faktisk lidt af 300.000 coins, så. Hvilket er lidt trist, at vi kiggede nærmest direkte fra 200 til 300. Men vi bare brugte 1000 år på at gå fra 0 til 200. Hvis det nu lukket kommer, det tager jeg da gerne. Og det jeg også gerne tager, det er et lille like fra jer, der har set hele den her video. Selvfølgelig hvis I kunne lide. Når hvis I er nye, så subscribe. Jeg lover næste gang, så sidder håret lidt bedre. Men hey, jeg vandt draften og havde godt packlock. Så måske det her, det er bare det draft til Glory Fritzen. I don't know. Ellers, ja, så er der fra, vi ses igen næste gang. Hej hej.